Ser du et ungt par fejre deres succes? De er ikke finansanalytikere, de er heller ikke professionelle investorer. De er bare to unge mennesker, der lever deres liv, men deres investeringer vokser automatisk takket være Cryptify Auto X. Ingen stress, ingen gætterier, kun ægte resultater drevet af kunstig intelligens. I dag kan investering virkelig være udfordrende. Markederne sover aldrig. Antallet af kryptovalutaer er overvældende. Og hvis du er ny, kan det hele føles overvældende. Men bare rolig, jeg har den perfekte løsning til dig. Mød Cryptify Auto X, den næste generation af handelsassistenter. Det er ikke bare endnu et automatisk handelsværktøj. Det er som at have en personlig mentor, der hjælper dig med at udvikle strategier og lave dybdegående analyser. 1. Kontinuerlig markedsanalyse. Cryptify Auto X analyserer markederne 24/7. Den identificerer trends og adfærdsmønstre og giver detaljerede anbefalinger. Den analyserer kryptovalutaer, teknologiske aktier, sundhedssektoren, energi og meget mere. 2. Automatisk handel. Når en fordelagtig mulighed opstår, handler AI'en med det samme. Den følger den strategi, du har valgt. Ingen forsinkelser. Ingen følelser. Kun præcision. 3. Tilpasning til brugerens niveau. Uanset om du er nybegynder eller erfaren trader, Cryptify Auto X tilpasser sig dig. Du kan justere hjælpeniveauet, tilpasse parametrene og teste alt i demotilstand uden risiko. 4. Brugervenlig grænseflade. Platformen er elegant, enkel og webbaseret. Den virker på enhver enhed med internetforbindelse. Ingen installation krævet. Log bare ind og begynd. 5. Gratis demotilstand. Er du ikke helt klar til at begynde endnu? Prøv det hele med virtuelle penge. Se hvordan platformen fungerer og begynd at handle, når du føler dig klar. 6. Hurtig og nem tilmelding. Gå til cryptifyautox.com, indtast dit navn, din e-mail og dit telefonnummer og indbetal mindst 250 euro som startkapital. Klar på 2 minutter. 7. Ingen gebyrer for ind- eller udbetaling. Du har fuld kontrol over dine midler. Ingen skjulte gebyrer, ingen mellemmænd. Du tjener, du hæver. 8. Maksimal sikkerhed. Platformen bruger avanceret kryptering, 2-faktor godkendelse og en sikker forbindelse. Betalinger med kreditkort, bankoverførsel og kryptovaluta accepteres. 9. Advarsel om svindel. Med Cryptify Auto X's voksende popularitet er der dukket falske kopier op. Nogle sider ligner den ægte, men har kun ét mål: at narre dig. Brug kun det officielle link i videobeskrivelsen. Når du er tilmeldt, justerer du nemt hjælpeniveauet og lader platformen gøre sit arbejde. Den analyserer markedet, udfører handler og giver dig analyseværktøjer, der giver dig en fordel. Denne platform er en ægte revolution. Uanset om du er ny eller professionel, den er klar til at hjælpe dig. Hvad tænker du? Er du klar til at tjene rigtige penge med kunstig intelligens? Klik på linket i beskrivelsen og start i dag. Har du spørgsmål? Skriv en kommentar. Kunne du lide videoen? Giv et like. Og gør dig klar til at se dine gevinster vokse. Tak fordi du så med. Vi ses i næste video. Bliv hængende. Farvel.